Så hej vlog. Hej. Så er vi klar til Paris, og vi er lige ved lufthavnen. Lufthavnen er lige der. Ja. Og vi ses. Vi holder op til at se nu. Det bliver mega sjovt. Her har vi alle. I er med på min vlog. Hej. Hej vloggen. Hej vloggen. Ja. Nu er vi kommet frem i lufthavnen. Ja. Og der har vi Johan. Okay. Ja. Nu. Hej bloggen. Er det bloggen? Hej bloggen. Hej bloggen. Nu står vi og venter på, at den kommer op. Deroppe. Vores, hvad hedder det? Der hvor vi skal hen. Ja. Hey. Kom. Hej. Hvem er her? Hej vloggen. Nu er vi på vej Så heldige, at vi er kommet ind på gangen. Vi skal ikke stå udenfor. De skal gå udenfor. Hej. Vi ses. Kys. Franske. Nej, vi får ikke tage den med ind. Vi tager den med ind. Hej. Nu er vi filmer nu. Ja. Nu er vi landet i Paris. Så skal du ikke filme mig mere. Ja, og det er faktisk bare det, jeg gerne vil sige. Hej. Hey, vlog. Der kommer min kuffert. Hej vlog. Nu er vi landet i Paris. Det er mega dejligt. Det er mørkt. Og derovre der er den bus, vi skal med. Der er bus. Og det er den, vi skal med. Det bliver fantastisk. Hej mennesker. Nu er vi ankommet til hotellet. Som I kan se, så er det rigtig stilet. Det er med en masse små detaljer, det er faktisk rigtig fint. Jeg tror, jeg skal nok vise jer værelset lige om lidt. Vi ses senere. Det er lige, der laver end dig på den der film. Hej bloggen. Nu sidder vi inde på vores hotel, og som I kan se, så er jeg faktisk positivt overrasket. Mig og Sofie. En selfie-stang. Mig og Lisa, vi skal sove sammen her. Og jeg har her, og så har der bad her. Upti. Og se, så har vi en seng. Altså her skal man ikke være overvægtig. Så Sofie ned. Hej. Godmorgen. Det er første dag i Paris, og vi er ikke særlig trætte, men vi stod op ret tidligt. Hvad laver vi? Selvfølgelig er vi trætte. Nej. Ja, vi var på McDonald's i går. Ja. Det tog sådan cirka, 35 minutter at få sin mad, det var ikke så. Nej, vi var der i en time eller sådan noget. Ja, for mig i hvert fald. Ja, okay, du er så også en af de heldige. Hej vloggen. Godmorgen. Vi er på dag 2. Dag 2, ikke? Jo. Der er mange mennesker. Og vi skal ind og spise morgenmad, og der er faktisk ikke mange mennesker. Hej vloggen. Nu står vi her ved Sacré-Cœur. Nå, jeg tager et billede bagefter. Vi står ved Sacré-Cœur, en meget, meget kendt kirke, tror jeg. Og så har vi hele udsigten. Hej vloggen! Så står jeg her med der har vi hvad hedder det? Lisa, var du? Må jeg se, hvad du gør? Hej vloggen. Nu sidder vi her og er ved at spise noget aftensmad. Det er virkelig hyggeligt. Vi skal have snegle. Jeg skal nok have snegle. Vi sidder her. Hej vloggen. Ja, og vi skal have snegle og burger, og det bliver mega spændende. Det bliver godt. Og de andre, de går ned for at købe kebab, og det er bare sådan, det er. Det gider vi ikke. Nej, det gider vi ikke. Vi ses. Lige.
Lola. Jeg tror ikke, jeg står op. Altså, det er ikke det, bloggen vil høre. Hold nu op. Okay, kom så. Okay, ja. Er I klar? 3, Ikke jo. Det er Lola. 3, 2. Vi har betalt for det. Det smager jo ikke dårligt overhovedet. Det smager ikke. Ej, hvor sjovt. Ja. Det tank, så jeg spiser en fejl, det kan få mig til at det er ikke fordi, det er Det er dårligt. Sofie ved med at spise. Hun kan vist godt lide. Ja, sgu da, jeg skal. Jeg har betalt for det. Ja. Hej vlogge! Så står vi her. Kikset. Ja, vi skal den her vej. Nu er vi her under Eiffeltårnet, og det er rigtig fint, som I kan se. Det ser ret vildt ud. Og nu bliver jeg nødt til at lægge på, så vi ses! Hej vlogger, som I kan se, så er mit hår lidt rodet. Det er fordi, jeg har været kun trøje, den her Gap, fordi det er fucking koldt. Ja. Vi står ved sådan en låsebro. Vi står ved låsebroen i Paris. I kender den sikkert. Der er fucking mange låse. Der er nogen, der endda... Den her bro. Den er rigtig flot. Prøv at se, der er nogen, der simpelthen går ned og køber en speciallavet lås, hvor der står deres bryllupsdato eller sådan et eller andet, ikke? Og det synes vi er lidt mystisk. In the head. Men ja, jeg tror, vi skal videre på vores dag. Ja. Vi ses. Hej. Hej bloggen. Nu står vi her ved Louvre. I kan se, det er lige der. Jeg kan ikke... Ja, vi står her ved Louvre. Det er ret pænt. Det er stort. Det er, jeg har fået at vide i min øresnegl, at det er 60.000 kvadrat. 600. 60.600 kvadratmeter stort. Og det er ret stort, så vi kan se her. Så går det hele vejen rundt. Hele vejen rundt. Plus nedenunder. Hele vejen rundt nedenunder. Så det er ret stort. Hej vlog. Nu står vi inde i en butik. Og de har noget rigtig pænt tøj. Her lugter, hvad det nu hedder. Det kan jeg ikke huske, men en meget sjov parfume, der Prada ikke Candy. Ja. Ja, har lugter meget. Ja. Vi ses. Hej. Hej. Nu sidder vi og har fået os noget kaffe. Jeg får faktisk vi kigger. Og det er... Ja, nu sidder vi og får sådan noget kaffe, og det smager ret godt. Louise, hvad får du? Jeg får sådan en chokoladeting med kaffe. Og vi har lige fået fri for vores tur der. Vi har stået kulde her. Ret kold. Jeg købte en pumpkin spice chai latte. Nej, latte. Chai latte. Den smager ret godt, så den kan jeg godt anbefale. Jeg tror, jeg bliver nødt til at lægge på nu. Hej. Ses vloggen. Hej vloggen. Nu har vi været ude at shoppe. Vi har lige været i Forever 21 og i Naf. Vi har været i en masse butikker, som vi ikke kender. Og vi har været på meget shopping i dag, og det smarte vi så har gjort, det er, at vi har gået i alle de butikker, som der ikke er i Danmark. Det synes vi selv er ret smart, ikke? Jo, vi har. Vi har kun været i lokal. Jeg har aldrig gjort det der. Okay, jeg prøver at fortsætte. Vi er gået ind på en restaurant, som skulle være ret god, har vi fået at vide vores venner. Vi skal have noget lokalt mad. Vi skal have confit canard. I går der spiste jeg snegle. Det bliver ret interessant. Hej vloggen. Nu står vi her ved metrostationen Garibaldi. Og vi er på dag 3 ud af 5, så vi tager hjem. Nej, vi er på dag 4. Gud, vi er på dag 4. Ja, og vi tager hjem i morgen. Og nu skal vi ud til Primark, og det stort set er, fordi det har regnet hele natten. Og alle er syge, alle har kastet op. Vi er friske, vi er ikke kastet op. Vi har det ikke dårligt, vi har det mega dejligt.
Så tænker jeg bare, at vi venter på toget, og så skal jeg nok vise rundt ind i Primark. Vi har det ikke godt. Og så skal vi i et kæmpe shoppingcenter lige med. Sig farvel. Farvel. Hej vloggen. Nu står vi herinde i Pull&Bear, og der sker... Meget forfærdeligt. Min pose, den er i stykker. Okay, vi ses. Nu går det galt. Hej. Hej vlog. Vi sidder i den lille sofa inde i det store center. Jeg ved godt, det er ret trist, at vi er i Paris, og vi så har valgt at tage et store center. Men ja, det er bare, at der er en masse butikker. Og Sofie, hun har lige ikke haft det så godt ud over gulvet op ovenpå foran Primark. Så Det er dårligt ud over gulvet. ja, Vi har købt en masse sjove ting. så vi har købt en masse sjove ting. Se. Okay. Vi har købt luftlys, vi har købt elastikker, vi har købt sådan en her, den er højhalset, vi har købt sokker, og vi har købt ringe. Det er det mærkeligste nogensinde at købe, okay? Hun har købt, hvad er det, ringe? Ja, det er slikringe. Slikringen. Ja. Og så det her til 1 euro. 5 pakker. Altså, så det var meget ligesom. I får en video senere med alt det, jeg har købt. Ja. Men nu venter vi faktisk bare på Sofie og Lisa. Vi ved ikke rigtig hvor. De er lige ude at have det dårligt. De er blevet af, de er ude, de har det ikke så godt. Ja, så vi håber, de kommer snart, fordi... Ja, det gør vi bare. Hej! Hej vloggen! Skal Jonathan med? Hej Jonathan! Vi sidder i metroen i Paris, og vi skal af om et stop. Så skal vi over og spise over ved Eiffeltårnet, og det bliver pardon. Og det bliver mega hyggeligt. Ja, så jeg prøver lige at finde ud af, hvordan vi kan komme ud derfra. Hej Jonathan. Hej. Som I kan se, så er de meget pinlige over mig. Og jeg kan egentlig ikke forstå dem, fordi jeg er mega sej. Men ja, det er bare sådan det er. Og jeg tror, drenge, vi skal af nu. Vi ses! Hej vloggen! Nu sidder vi her på en restaurant, og vi skal have noget pizza lige om lidt. Og det bliver mega hyggeligt, og bagefter så skal vi op i Eiffeltårnet. Hej vloggen! Nu står vi her ved Eiffeltårnet, og nu glimter det! Jeg synes bare lige, jeg vil vise det til jer. Vi ses om lidt, vi tager det op nu. Hej! Hej vloggen! Vi står oppe på toppen af Eiffeltårnet. Som I kan se, så er der fucking langt ned. Vi skulle sådan med 3 elevatorer. Vi står faktisk med et brudepar. Der er et brudepar et eller andet sted. Jeg ved, det er lidt tavligt at filme dem. Det er faktisk meget romantisk. De skal giftes. Jeg er særlig blevet gift. Der er fucking langt ned. Det er helt sindssygt. Menneskerne, jeg ved ikke om I kan se dem sådan der. De er virkelig små. Men this is going to be interesting. Hej vloggen! Vi er på hotelværelset nu. Vi er nede hos Joe og Asger, og vi er i gang med at gøre rent, og vi er færdige nu. Og så skal vi faktisk tjekke ud, og så har vi en dag, hvor vi skal ud og se noget. Jeg kunne godt tænke mig, at vi tog ud og stå Galerie Lafayette og Champs-Élysées. Jeg kan ikke sige det. Det bliver mega hyggeligt. Jeg tror, vi tager nogle forskellige steder hen, men that's just how it is. Smager det godt, tror jeg? Det smager sindssygt godt, det her. Hvor mange stjerner vil du give det? Jeg får 4,5 ud af 5. Nej, 4 stjerner ud af 5. 4 ud af 5, ja. Hvorfor ikke 5? Jeg ved ikke, altså det smager lidt for lidt af ost på en eller anden måde. Ja. Det smager. Det er det mindste kiks, du har gjort, fordi du gerne med. Hvad er det, du gør? Kan du lide maden? Ja! Hvad med dig? Det er til min blog. El salata. Det smager godt. Hvad med din salat? Lidt skuffet og ikke til pasta måske. Så trist ud. Hej vloggen! Nu sidder vi på vej hjem fra vores hotel i Paris. Det har været en mega god tur. Vi har fået set virkelig meget. Ja, vi har fået set rigtig meget. I ved, der har været nogle opture og nogle nedture. Der har været noget bræk ud over det hele. Der har været... Og der har været noget Eiffeltårn, der har været noget lidt af hvert. Ja, jeg tror, jeg blev... fuck, vi kørte galt!